Jo, velkommen til den her video, folkens. Og det her det er min første video, som jeg laver på den her kanal her, som er Ung Gang TV. Og jeg håber selvfølgelig bare, I vil se med og alt det der, og fuldt investeret. Interessen er der, you know. I den her video, så kommer der til at ske det, at det klip, som I ser efter det her, det er for det første, det er blevet optaget for en måned siden nu hvor jeg laver det her. Vi har den 26. oktober, når jeg filmer det her. Og det vi skal se nu, det er faktisk en video, som jeg filmede for en uge af, hvor jeg var hjemme hos min kammerat, hvor vi lavede musik og alt muligt. Jeg tror faktisk også, måske nogle af jer kender ham endda. Det er fucking Lil Blom. I kan selvfølgelig også tjekke ham ud. Og alt det der, link i bio. Og ja, det er min fucking homie. Og mig og ham, vi laver selvfølgelig en kage på dagen også, og alle mulige crazy fede ting. Og alt muligt. Jamen, altså, jeg vil faktisk ikke sige så meget mere, at I skal egentlig bare gå ind og se det og sådan noget. Og hvis I allerede kunne tænke jer at følge mig og alt det her, så kan I egentlig bare gå herop, som der står her på skærmen her. Alle mine social medias, fordi det kommer jeg til at gøre i alle mine videoer, så I ikke er i tvivl om, hvor I kan finde mig henne. Fordi at jeg skal være så let tilgængelig som muligt. Og I skal jo bare følge med, hvis I ligesom har interessen, og I har bare lyst til at følge med, fordi at det vil gøre mig personligt rigtig glad. Så ja, nok om mit hjælp. Så synes jeg faktisk bare, at vi skal into it. Ung Gang TV. Hell yeah. Og noget jeg faktisk også lige har glemt at sige lige før, det var, at jeg kommer til at lave daily livestreams, og de kommer til at blive re-uploadet også på den her kanal her. Så ja, hvis der er interesse for det, så ved I, hvad I skal. Gå ned og subscribe, klik på klokken. Jeg vil lige lave en disclaimer på, at der kommer til at foregå ret meget rygning, men der er ikke stoffer i en plan i den her video, eller nogle af mine andre videoer, der kommer til at være, fordi at jeg ved det selvfølgelig godt, at vi skal lige holde det lidt low-key med sådan noget og alt det der, fordi at yeah, it is what it is, you know. Så yes, let's fucking into it. Let's go, man. Let's fucking go. Vi skal bare videre. Kom nu. Videre med det her. Hell yeah. What's up? Velkommen til Victors køkken. Er vi klar? Kom. We fucking ready for this shit, man. Skal vi lave brownies. Kom on. Hell yeah. Og hvad skal vi bruge? Vi skal hælde posens indhold i en skål og tilsætte vand. Og vi skal lige finde ud af, hvor meget vand vi skal bruge. Ja, hvor meget vand skal vi lige bruge? Det skal vi så lige finde ud af. 1 deciliter. Okay. 1 fucking deciliter. 1 motherfucking deciliter. Her har vi et tool her. Get your ass out of here. Ja, okay, man. Bam! 1 deciliter mål. Let's get it. Skål. Og så sætter vi lige. Det skulle være 30 grader siden. 30 grader. Det er en lillefinger, det er cirka lillefinger varmt. Det kommer, vi kan ride sammen. Vi har brownies on the come up. Er vi klar? Kom on. Det er mere end 30. Lillefinger varmt. Det er en lillefinger varmt her. Det siger vi i hvert fald. Ja, lige for nu af i hvert fald. Nu skal jeg lægge det her til siden. Fordi så skal vi skal lige have en saks. Og det her, det vil jeg lige have fået renoveret køkkenet, så... Ja, det er så stilet ud, bror, man. Kom on. Jeg skal ikke lidt, jeg glemmer lige, hvor ting. Det koster lige mere end det der computer der. Ja, det ved jeg. Exactly, bro, exactly. Så rører vi bare rundt, bro. Det er her magien, det sker. Så begynder det også at dufte møg dejligt. Jeg lover dig for. Dejligt kommer det til at fucking duft. Hele cribbet, det kommer til at bare dufte, du ved det der kage. Nej, det er godt nok lige tynd også, vil jeg mene. Jeg tror, jeg vil mene, det er rimelig tynd. Yeah. Men det finder vi sgu ud af, om det og vi er cool. Det må vi jo finde ud af med tiden der, når vi når til der, ikke også? Kom on. Prøver vi. Rød, altså. Det står så skævt. Så skævt? Yep. Det ser ikke smager ud. Det ser ikke nok ud der. Synes
Du er fantastisk. Look at that. Du kan ikke sige, det ikke ser fucking delicious ud. Det ser fucking brød ud, det der, siger jeg bare. Men er der ikke sådan en pande? Eller er det Pande? en form? Ja, en bageform. Eller Mør. sådan der. Rør kagemassen sammen. Skal det egentlig ikke helt bare sådan Smør form. Men den skal... nyt bagepapir, ikke også? Og så bare lige... Hvor stor panden er. Jeg ved godt, det er godt, pige. Hvad er det der er min kop? Boom. God pige. Så tror jeg lige, vi putter noget bagepapir i den her. Hell yeah. Do that. Do that. Bagepapir. Come on. Er det okay, bro? Ja, du hygger bare også med det. Skal du gøre mig en tjeneste, bro? Ja, skal lige... Læg den lortevideo. Bro. Så hælder du. Nej, du sidder sådan med dine fingre. Jeg hælder. Okay, ja, det er så. Så er der nogen, der har tænkt, så jeg får chokolade på fingrene. Chokolade. Ja. Op. Perfect, det siger vi til dig. Ja, bare fyr. I skulle se det, man. Ja, det kan I sgu ikke. Hey, bro. Det ser bare fucking hårdt. For satan. Den er alt for stor, den her form, bro. Den er alt for stor. Det er i hvert fald spændende at se i USA, ikke også? Så nu de kæft. Det er ung Jep, det her. Nej, hvordan gør jeg det Fuld der? jab på den. Fuck, jeg er elendig. Så det er heldigt, jeg kan rap. Do that shit with rappers. Det der, det er for sød. Det er for sød. Det er det der, vi har fået kreeret indtil videre, når den skal ind senere i den her motherfucker. Nu er vi Nå, ja. Ja. Skal vi ikke bare hælde det rundt? Ja, bare lige, måske bare lige tage en ske, så du smør rundt. Sådan der, det prøver vi. Ind i ovnen, 200 grader går jeg ud fra. Yes sir. Hvor mange minutter skal den egentlig have? Står der noget om det? Ja, okay, det var rimelig heldigt, at jeg så, at det er på 200. 1,75. Okay. 1,75 i hvor lang tid stod der? I 25 til 30... Her, nej, jeg giver den 15 minutter, så håber vi på det bedste. Vi kigger sgu bare efter det der. Ah, vi giver dig... 20 minutter? 18 minutter. 18, okay. Fordi unge, han bliver snart 18 år. Unge, du holder den for lavt. Man kan ikke se mit hoved. Jeg drejer den op. Ja, man, jeg drejer den derop. Er vi enige? Jeg drejer den derop der. Jeg kan ikke se mit hoved, du vil bare fucking filme dit torso i. Jeg er helt sikker. Jeg er sikker på, at jeg gjorde det. Ellers må jeg lige... Så skriver jeg lige i redigeringsteksten. Løgn. Okay. Skal vi lige gå over til... Ham der kugger the beat? Yeah. Okay. Se det her, motherfuckers. Johnny, motherfucker. Johnny. Gå tilbage igen, så skal du interact med ham. Kom, gå tilbage. Skal jeg gå tilbage? Vi lavede en video. Okay. Vi går tilbage. Bare sur. Det er du ikke. Du bliver ikke sur. Han er bare koncentreret, og det er alle producer. Det skal alle skulle vide, at altså... Så nu... Sig hej, Jonas. Altså der var jeg er lige på arbejde herovre. Man, Steve, keep working. Yeah. Man er klar. Og forresten, det er det første Gang TV. Yeah. Ja, det er det helt nye. Forstår du?
for hun glemte sin bag. Fuck det, vi går ikke tilbage. Hør nu her, det er dig jeg vil stage. Det er dig jeg vil stage, bare i nat. Du og jeg, vi har snakket rigtig længe. I virkeligheden startede det med bare at være en BF-ting. Du ved, at vi snakker money talk, men de andre egentlig bare snakker lort. Synes du er fantastisk. Og det er rigtig. Så vil du ikke bare give mig 10 timer. Giv mig 10 timer sammen med dig. Ved blom, og det kommer, det kan rise som. Er du fake eller en dag? Siden stå og lad min money talk. Skinner på nummer 1. Kunne du ikke skrive dit nummer 1? Tag den senere, senorita, popper piller. Hun er helt crazy. Hell yeah. Fucking banger. Det er en ægte, vaskeægte banger, folkens. I skal forstå det. Det er naturligvis en fucking banger. Come on, man. Pejsen er tændt, forstår du? Ja, men jeg tror sgu ikke, at det duer det der. Jeg skal være ærlig. Jeg skal bare lige det i gang, altså. Det er også lige, den er lige startet, ikke? Jo. Det er det. Men så skal vi over hen 3 igen. Vi skal hente 3 til pejsen. Ja, en kukkested. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad fanden er det, han skal lave. Jeg tror bare, han koger lidt rundt i mixet, forstår du? Så jeg tror ikke, der er nogen plan fra starten af, altså. Men anyways, mig og Blom, vi går lige om lidt ud, for vi skal lige ud og hente 3. Ja, og det er fucking mørkt udenfor, tænker jeg til at starte med. Så derfor tænker jeg lige nu, ikke også, at jeg pauser den her video for nu, og så ja, i redigeringen, så klipper jeg selvfølgelig direkte til det nye klip, som jeg laver lige om lidt, når vi selvfølgelig kommer ind i cribben. Ham der, han snakker det helt til brød. Det har været en usædvanlig lang video, det der. Ja. Hey, prøv at se der. Vi kan spise det her. Skal vi Det gør vi lige bag kamera. Jo, okay, vi er på igen, kom on. Okay, vi skal lige opdatere, vi skal lige se kagen, ikke? Sådan der. Er vi enige, bro? Hell yeah, bro. It's looking good, bro. Så ordentligt godt ud. Fuck det, vi går ikke tilbage. I know how, det er dig, jeg vil stack. Vi har haft den en gang før, ikke også? Jo. Men ja, kagen er stadig inde dog. Vi venter egentlig bare på, at vi synes, den er ordentligt god, ikke? Forstår du? Så ja, det er faktisk bare det, vi bare venter på. Men indtil videre kan jeg se det her. Det var ved at tage mit telefon. Bro, jeg var ved at tage mit telefon. Men ja, det jeg jo lige ved at sige før, ikke også? Det var, at nu kan jeg bare se det der. Brug min tid på det. Indtil at kagen, det bliver fucking færdig. Vi venter på, at den bliver færdig. Lad os lige tage et sug. Skål til dig, der ryger. Ja. Du må ikke stoppe. Recording beginnings. Body, kommer sindssygt. Men en pige som dig, er du lige min type. 10 timer, giv mig 10 timer sammen med dig. Little plum, og det kommer, vi kan ride sammen. Er du fake, eller er det dig? Ikke rigtig. What the Hvorfor er det, at du sidder og tager selfie med fucking pej? Det er fordi Get det... your ass up, bro. Bro, det er fucking stilet. Bro, pejsen er fed. Du ligger og tager fucking billeder med min pejs. Ja. Yeah. Det er cooked, bro. Hvorfor er det cooked? Det er sgu da nice. Pejsen er nice. Pejsen er nice. Yeah. Hallo? Kom. Let's film this shit. Come on.
Vi kan godt tage alle først. Nej. Vi er spillet nu. Nu vil jeg. Ja. Okay. Nu vil jeg sidde her. Og så se noget fjernsyn. Så det skal nok blive nice. Vi opdaterer, når Kane er ligesom færdig, ikke? See you. Oh. Gang. Yeah. Today I'm making a video vlog about I'm the unemployed final boss. So as you guys can see the video. Gang. Okay. Ja, vi er back again. Og jeg vil lige fortælle jer lige. Jeg vil lige opdatere noget. Fordi at ja, som I kan se, så har vi sgu holdt til at spise kagen uden at vise det. Og ja, så var jeg lige ude og ryge mere på den her, du. Lige ude fra terrassen, lige nede lige sidste her på aftenen. Lige kigge op mod skyerne, forstår du? Så ja. Men nu er vi her, hvor Blom laver musik, og Joe laver musik, vi andre laver musik. Det er fucking sindssygt. Yeah. What's good, man? Oh, Gang TV. Johnny. Hey, Johnny. Hvad så, man? Det er sådan, den skal ligge. Altså, forstår I det pointen? Hejsen er stadig i gang, ligesom sidst, altså. Og den har... Ja, okay, det kan jeg selvfølgelig ikke køre i et one straight, men alligevel. Den er aktiv, stadig. Boom. Men jeg tænker også, når jeg skal dipse hjemme af, fordi vi skal selvfølgelig op i morgen, så det er klart. Og jeg vil filme på en aften lige nu, hvis nogen skulle have 20, så... Hell yeah. Det er jo vildt, altså. Yeah. Tusind tak, fordi du har set med her til nu. Hvis du er blevet underholdt, så vil jeg gerne høre det lige nede i kommentaren i hvert fald. Og at har du ikke følget alle mine sociale medier endnu, så har du stadig muligheden for herovre, her i toppen af skærmen her, eller så gå ned i beskrivelsen, hvor der er separat link til hver sociale medier, som jeg har, og som du kan gå ind og følge, hvis det er, du har ligesom lyst til det. Om ikke andet i hvert fald, så ses vi meget snart igen med enten ny livestream, eller en video, eller et eller andet i hvert fald i den dur. Og hvis du har en idé, hvad jeg egentlig skal prøve at fyre med i næste video, eller livestream, så må du meget gerne give forslaget hernede i kommentaren, fordi så vil jeg i hvert fald tage et kig på det, og så se om det kunne blive til noget i hvert fald. Ja, så har jeg vist heller ikke meget andet end at sige, at god aften, god dag, eller hvornår du lige enten ser den her video, så vil jeg bare sige peace out, motherfucker. Gang, what's up? Yeah, boom.